Afsnit af Teenage Mutant Ninja Turtles. Leonardo var ude og gå en tur, da pludselig Boomanden kom. Og så Leonardo kæmpede meget bravt, men han taklede og begyndte at tude. Leonardo er sådan lidt dum. Han troede, han havde vundet slaget mod Boomanden, så han følte sig vældig taber. Hallo. Leonardo har fået et nyt job som en maskot. Men de var meget vrede på ham, så de begyndte at løbe efter ham. Hvad er det, jeg kan høre?